Sov sødt, barnlille, af Grundtvig. Sov sødt, barnlille, lig rolig og stille. Så sødelig sov som fuglen i skov, som blomsterne blunde i enge. Gud Fader har sagt, står engle på vagt, når mine de små er i senge. Guds fingre grande slog kors for din pande. Guds enbornes røst slog kors for dit bryst. De skal ingen djævel dig skade. Nu kan i din dåb med særlighedshåb din sjæl og dit hjerte du bade. Læg hænderne sammen, der lægger sig i armen til frelserens bøn, som stiger i løn og lyder, hvor englene kvæde. I himmerigs kor det lille Guds ord omfavne Guds engle med glæde. Og alle de købte i Jesu navn døbte, som striden har stridt, som døden har lidt, gik ind til den evige hvile. I stemme så lyt halleluja nyt, at englene tige og smile. Der drøbber som dukken, der manna på vuggen, til barnet på jord fra englenes bord, du finder med smil det i morgen. Og klarøjet brat, du siger godnat til tvivlen og frygten og sorgen. Sov sødt, barnlille, lig rolig og stille, og nynd på det navn med nåden i favn, al jorden til særlighed givet. Nynd, Jesus er min, så farver og fin. Min Jesus er lyset og livet.